Hej alle sammen, velkommen i stuen, og ikke mindst velkommen til Youngest Breaks. I dag skal vi lave noget af det, som vi snakker rigtig meget om her på kanalen, men ikke gør særlig meget, nemlig lave beats. Og til det har jeg fundet min gode gamle Yamaha S900 frem her. Min lækre Yamaha sampler der, som er total. Som der bare er overhovedet ingen hiphop producer, der nogensinde har brugt, men som jeg synes er ret fed at bruge til nogle ting. Der er nogle gode ting og nogle dårlige ting ved den. Men udover det, så kunne jeg godt tænke mig at vise jer et nyt dansk break, som jeg har fundet med det her band, der hedder Heavy Joker. En plade, som jeg købte her forleden i en butik, som hedder UR Records, som ligger på Rysgade på Nørrebro. En butik, som jeg helt klart kan anbefale. Fucking flink, hvad siger man, ejer. Og fucking nice plader, så ikke dårligt. Jeg kunne godt tænke mig at vise jer det her break, og samtidig med det, så kunne jeg godt tænke mig at vise jer en lille hiphop sampling teknik, som I måske ikke kender derude. Fordi det forholder sig nemlig sådan, at back in the days, dengang seje producer som DJ Premier og Pete Rock sad og lavede beats, der havde de kun nogle rigtig, rigtig begrænsede sampling muligheder. De sad blandt andet og lavede beats på sådan en satan her, som er en Akai S900. Det er en rack sampler, som kan optage 12 bit. 32 kHz cirka 10 sekunder. Og det var rigtig meget dengang. Og fordi de havde så meget, fordi de havde så lidt samlingtid, så blev de simpelthen nødt til at være lidt økonomiske med hvad de samlede. Det vil sige, at man kan jo ikke bare sample 1000 drum breaks, hvis man kun har 10 sekunder at sample med. Så det vil sige, at de fandt et lille workaround rundt omkring det her, hvor de kunne udvide deres samlingtid lidt mere. Og det var simpelthen ved, at de plader, som de indspillede ind i deres sampler, i stedet for at indspille dem i 33 rounds per minute, så indspillede de dem i 45 rounds per minute. Det vil sige, at de blev indspillet hurtigere, og det fyldte derfor mindre. Det fyldte derfor mindre memory. Og når det så var samlet ind i sampleren, så tog de bare pitchet det ned til den oprindelige pitch. Og så havde de lige pludselig det samme sample, der bare fyldte meget mindre memory. Super smart, super smart. Den er vi sådan set lidt ligeglade med i dag, medmindre man som mig bruger sådan nogle gamle samplere der. I dag er vi mere interesseret i den effekt, som den her ting giver de samples, vi sampler. Fordi det her workaround, som de lavede dengang, det endte faktisk med at give en meget karakteristisk lyd til hiphop i slut 80'erne, start 90'erne og videre op igennem 90'erne. Og det er det, som mange af de hiphop producer derude i dag godt kunne tænke sig ligesom at replikere. Så det gør vi selvfølgelig også i dag, fordi vi elsker Pete Rock, og vi elsker DJ Premier, og vi elsker Lord Finesse og alle de gode gamle bros, som brugte Akai S900 og SP1200. Og hvis I ikke ved, hvad jeg snakker om, så må I skrive ned i kommentarfelterne eller et eller andet, fordi det er noget rigtig nørdet shit, det her. Men jeg vil rigtig gerne forklare det for jer derude, hvis I ikke ved, hvad fuck det er, jeg snakker om. Men lad os se at komme i gang. Lad os indspille vores fucking sample i 45 rounds per minute. Og så lad os prøve at choppe det op og lave nogle drums og sådan lidt. Så kan jeg også bare, i stedet for at snakke, så kan jeg vise jer, hvad fuck det er, jeg mener. Så nu tænker jeg bare, at vi drejer kameraet ned til sampleren. Og så går vi i gang med at choppe nogle beats. Klar. Og når man skal lave hiphop, det er meget vigtigt det her. Så er det jo meget vigtigt, at man tager sin side cap og vender den om, og lige kigger sig ind i kameraet, og ser sej nok ud nu. Ja, det gør jeg vist nok. Og så kan man gå i gang med at lave beats. Oh,